står her foran ungdomstopmødet i initiativet Unge tager ansvar, som er en sammenslutning af en række ungdomsorganisationer fra den unge fagbevægelse og elev- og studenterbevægelsen især. Det er nogle organisationer, der er gået sammen i det her initiativ for at få stillet nogle krav til politikerne om, hvordan man fører en ansvarlig ungdomspolitik. Og ungdomstopmødet er stadig i gang herinde. Det er lige for lidt siden fremlagt deres ungdomspakke, som står med her, som er rigtig nice. Bliver med en rigtig god ungdomspolitik. Men jeg har synes er meget på linje med det, SFU står for. Og pakken her, den indeholder ligesom 5 overordnede dele. Den indeholder noget om økonomisk tryghed for studerende, som handler om SU. Den indeholder noget om kvalitet i uddannelse, der skal investeres i stedet for at blive skåret ned, som den forrige regering desværre har gjort de sidste 10 år. Det er noget om uddannelse til alle, altså der skal være boliger, der er til at betale, der skal være busser, der går til ens uddannelsessteder osv., så alle har en mulighed for at få en uddannelse. Noget om praktikpladser, der jo handler om, at der lige nu er næsten 10.000 unge på erhvervsskolerne, som ikke kan få en praktikplads, og derfor ikke kan gøre deres skole færdig, og det er jo for dårligt. Og endelig den femte handler om, at der skal være flere jobs til unge, og dem, der er i arbejdsløse, skal behandles ordentligt, fordi der lige nu er en historisk høj ungdomsarbejdsløshed, desværre, det skal vi gøre noget ved. Så det er rigtig fornuftig politik, det her, synes jeg, som vi i SFU støtter rigtig meget op om, og derfor så opfordrer vi selvfølgelig alle SFU'er til også at gå ind i det her unge tager ansvar initiativ og være med til at